I de seneste år er der sket en radikal ændring i vores danske samfund. En ændring, jeg ikke bryder mig om. En ændring, der truer vores danske kristne demokratiske værdier, som ligger til grund for det samfund, vi har i dag. Et samfund, vi kan være stolte af. Vores samfund trues i disse år af udefrakommende normer og værdier, der går direkte i modstrid med de danske værdier og normer, der ligger til grund for vores samfund. Det er vigtigt, at der i en fælles kultur findes en fælles vision om det fælles gode. Hvis vi i Danmark har vist, at vi har nogle af de værdier, der ligger til grunde for et af de bedste samfund i verden, er det da en selvfølge, at vores grundlæggende værdier skal deles med alle indbyggerne i dette land. Vi mennesker har behov for at samle os om et fællesskab. Vi har behov for en sammenhængskraft for at få samfundet til at fungere. Men i en verden, der er præget af værdirelativisme, bliver sandheden i samfundet for relativ og pluralistisk, hvilket vil føre til samfundets opløsning. Det er vigtigt, at alt ikke bliver ligegyldigt og dermed ligegyldigt. Derfor foreslår jeg, at vi samler os om den ene ting, vi alle har til fælles. Lad os da for Guds skyld samle os om Danmark. I Danmark har vi en fantastisk kultur. Vi har nogle værdier og traditioner, der har ført os hen til en topplads på verdensrangordenen inden for velstand. En succes, vi selvfølgelig skal dele med andre, men åbenhed og lighed for andre kulturer uden respekt og accept for nedarvede kulturelle, sociale og politiske værdier ødelægger kulturen. Det ødelægger vores sammenhængskraft. Det ødelægger samfundet. Derfor bliver vi nødt til at lære indvandrerne om vigtigheden af de danske værdier. Og hvordan gør vi så det, spørger I? For mig er kristendommen en af nøglerne til at forstå det danske samfund. En væsentlig del af det at være dansker har med kristendommen at gøre. Det er en del af vores identitet. Den medfølelse, vi har over for samfundets svageste, og som vi kender fra den barmhjertige samaritaner. Den næstekærlighed, som vi udøver gennem troen på, at alle mennesker fortjener en god behandling. Og ikke mindst, at man skal behandle andre, som man selv vil blive behandlet. Det er værdier, vi kender fra kristendommen, og hermed er Danmark altså bygget på kristne værdier og traditioner. Og det er netop disse værdier og traditioner, jeg ønsker at videregive til de danske sjæle. Både de indfødte, men også de udefrakommende. En opgave, jeg vil give videre til uddannelsesinstitutionerne. Det er uddannelsesinstitutioners opgave at fastslå, hvilke værdier, normer og traditioner vi har her i landet. Børn og unge skal fra starten af vejledes til at håndtere og forstå kristendommen. På den måde opnår vi det største fællesskab, da vores børn lærer at bevare vores traditioner og lære, hvad det vil sige at være dansker og hvad det indebærer. Derfor skal undervisningen pege i retning af kristendommen, og skolen skal generelt være mere præget af vores fælles tro. Der skal derfor ikke længere undervises i flere religioner, da det blot vil medføre forvirring og skabe mistillid blandt eleverne, da de her gennem undervisningen kan risikere at danne et forkert billede af Danmark og dets normer og værdier. Det er her vigtigt at fastslå, at uddannelsesinstitutioner skal arbejde sammen med forældrene til at skabe det bedste danskprægede fundament for vores børn, helt fra begyndelsen. Vi kan derved sikre et stærkere fællesskab og vedligeholde vores kultur, som vi bedst kender den. Gud bevarer Danmark. Okay, der.